Goddag, jeg hedder Elisabeth Østergaard og er med i menighedsrådet. Det er mig, der er blevet bedt om at komme med ugens ord i denne uge. Jeg har valgt, at ugens ord skal være ord. Da jeg så ugens ord første gang, kom jeg til at tænke på, da jeg var barn og samlede på ord. De skulle være ord, der smagte godt. Ord, der var dejlige og lå godt i munden. Ikke at jeg brugte dem, men jeg sagde dem for mig selv. Jeg husker den dag i dag et af ordene, jeg rigtig godt kunne lide, og det var billig rubin. Hvor jeg havde samlet det ord op, husker jeg ikke. Men det ord betyder døde, røde blodlegemer. At det kan lyde så dejligt, er næsten ikke til at forstå. Men det ser vi i mange sammenhænge, at noget, der kan være forfærdeligt eller grusomt, også kan indeholde noget smukt eller lede til noget smukt og dejligt. Ikke alle børn har det på den måde. Jeg har en nevø, der i 8-9 års alderen samlede på anderledes eller fremmede ord og forstod at få dem brugt rigtigt. En dag, hvor vi var ude at køre, siger han pludselig til mig, Elisabeth, hvis der nu sad en imaginær person på bagsædet, så... Og mere husker jeg egentlig ikke af hans sætning. Men jeg har mange gange tænkt på, at havde vi alle en person, der sad på bagsædet og vejledte os på godt og ondt, var meget her i verden anderledes. Ord kan gøre meget ved os mennesker. Ord kan slå hårdere end en pisk, men også være blødere end den blødeste hånd, der strejfer vores kind. Vi er slemme til i Danmark at sløse med vores udtale af ord, hvilket Henrik Jensen for nylig har skrevet en kronik om i Jyllandsposten, hvor han er inde på, at vor muddermål er hæsligt, hvilket han blandt andet giver skylden for, at dansk i stigende grad tales som slang, et pidgin, amridansk, med et stærkt reduceret ordforråd. Det er svært at gøre noget ved, da meget få har opmærksomhed rettet mod det. Det værer sig i hjemmene, men i høj grad også i skolerne. Men jeg vil vende tilbage til min nevø, der i dag er 32 år og var og er en spejder om min hals. Han fik i 6. klasse en opgave at skrive et digt. Et digt, jeg har brugt i mange sammenhæng, da jeg synes, det er rigtig godt og viser, at han forstår at bruge og beherske ordene. Og derfor vil jeg dele det med jer, der hører denne ugens ord. Digtet har han kaldt Ode til min skov. Ode til min skov. I skoven er der ro. Ro for de tusinde larmende, osende biler, der forpester byens endeløse gader. Skoven har skam også sin larm, vil nogen mene. Nogen kalder det en frygtelig støj, men vi andre lovpriser denne naturens skønne musik. Naturens musik er mangfoldigt, som klaverets toner eller computerens muligheder. Den kan komme fra alt, lyde af alt, minde om alt, være alt, som den beroligende lyd af stille vandløbs klukkende bevægelser, eller det på en gang frygtindgydende og samtidig utroligt smukt skrig fra en ørn på jagt efter mad. I skoven er du fri. Fri for mennesker og deres evindelige snakken, der bare bliver ved og ved med at vil gøre dig skør. I skoven er der kun din larm, og hvis du heller ikke kan holde den ud, må du jo bare være stille. Men betyder det ikke, at man må larme i en skov? Man må godt larme, hvis larmen har et formål. Forestil dig en patruljefuld spejder kom traskende gennem skoven, mens de forgæves prøver at synge den sang, de har hørt i radioen.
Det lyder hæsligt. Men det er ikke selve sangen, du skal høre. Det er stemningen. Hvordan tror du, de har det? Lykkelige. Lykkelige for at kunne synge uden hele tiden og skulle høre nogen fortælle dem, at den er falsk. Lykkelige over at være sammen. Lykkelige over at være til. I skoven er de fri. Skoven er mange ting. Den er et fristed. Den er et åndehul til de mennesker, der næsten ikke kan få luft i dagligdagens trykkende virkelige. Den er et spisekammer for dem, der kender den. Den er inspiration for mange mennesker, for hvem hverdagen er for kedelig. Den er sikkert også en masse mere for andre mennesker. Men for mig er den ren frihed til at gøre, at tænke, at føle, hvad jeg vil. Sådan er min skov. Yeah.